Han kan fortælle lidt om, hvad det er for en forening, Team Tøs, det er. Team Tøs, det er en forening for piger, som går på jagt. Det er en underafdeling af jagtforeningen, og det er en del af Danmarks Jægerforbund. Ja, kan du fortælle lidt mere om, hvad det er, der er så fedt ved at være en masse piger afsted sammen? Men det er jo nok det samme, som når der kun er mænd sammen. Piger så måske lidt mere op i, så bliver der lidt mere snak om det. Og det hele er lidt mere sjov, og pigerne er gode til at rose hinanden, og nej, hvor er det et godt skud, og ej, og de bliver lige så glade på hinandens vegne, som man selv gør, hvis man har skudt et eller andet, især når der er en, der for første gang skyder enten en fasan eller en ræv, eller hvad det nu måtte være. Men det er de fælles oplevelser. Det er det, der er det gode ved. Hvordan er stemningen på nogle dage, når I er sammen? Jamen altså, der er altid høj stemning. Det, man finder ikke en, der er super på en Team Tøs. Der er altid nogen, der kommer med en kvik bemærkning og hjælpsom. Og så bliver lige sagt en joke, og har man skudt en buk, så er det tillykke med det. Jeg skal lige se billeder af den. Og, altså, der er altid god grin, og på jagterne, der har jeg oplevet, der faktisk har været bedre stemning på kvindejagt end på herrejagt. Fordi mændene, de er sådan lidt, jamen så snakker man lidt, og hvad skete der sidste jagt og sådan noget. Og kvinderne, de går hen og siger, det der, det var bare et godt skud, du kom med der, og det var godt nok godt skud, du havde, og det så bare flot ud, og hej, hvor godt, vi fik noget skudt, og sådan noget. Det gør man ikke. Altså, det er mere sådan, jamen den landede der på jorden. Altså, det står sådan lidt, hvor vi kan finde ud af at rose hinanden, kvinder, og jamen, vi bakker hinanden op til en tøs, og